og velkommen til GeoKids fra Rørvig Friskole. Jeg hedder Alf, jeg går på Rørvig Friskole. Jeg har GeoKids maske. Menneskene var bange for uhyre og var glade for... Flyt sådan en stor sten her. Nej. Hey, det skal ikke være med den her. Kom så, Jørgen, vi skal have noget tegne nu. Hvor skal vi tage det der, eller? De sagde, at man må tegne. Jeg skulle bare tegne det, man så.